Ja, okay. Han skriver så videre den gode Hallie. For at yde ret og skæld mod Ottos omhyggelige analyse af den religiøse oplevelse, hvor det understreges, at hans anvendelse af mysterium tremendum et fascinosum hænger sammen med den numiøse oplevelse, som mennesket kan have af Gud. En oplevelse, der rækker hinsides godt og ondt og alle andre menneskelige kategorier. Bortset fra toppen af de gotiske fortællingers hierarki, hvor Gud residerer, kan Ottos anvendelse af disse udtryk ikke direkte tilpasses den gotiske fortælling. Hvor skurken ikke kun er storslået og fascinerende mysterier, men onde. I Eggermans samtaler med Goethe finder vi den numiøse oplevelse skåret ned til skurkeformat i Goethes beskrivelse af det dæmoniske. Der påpeger han, at det dæmoniske ligger uden for vores fatteevne, er fascinerende og i besiddelse af en vild energi. Det dæmoniske ved væsen viser sig ikke i en oplyst prosaisk storby som Berlin, men det lever på denne verdens mørke og hemmelige steder. Som Goethe udtrykker det i digtningen Wahrheit, digtning af virkelighed. Denne dæmoniske karakter viser sig i sin mest forfærdelige form, når den træder dominerende frem i et menneske. Sådanne mennesker kan sjældent tilskrives nogen hjertets godhed. Men der udstråler en utrolig styrke fra dem, og de kan udøve en ubegribelig magt over alle slags væsener, ja måske endnu over elementerne. Og hvem kan sige, hvor langt en sådan indflydelse ikke vil kunne udstrækkes? I samtaler med siger Goethe, at Mephistopheles er alt for negativt et væsen til at kunne kaldes dæmonisk. Og han kunne lige så vel have sagt det samme om den gotiske fortællingsskurke. Men begge udtryk, numinøs og dæmonisk, lægger i fællesskab hovedvægten på den ufattelige, umådelige, rastløse og fascinerende energi, hvormed de indvirker på de svagere sjæle og kroppe. Det er en kendsgerning, at Gud og gotiske skurke må stå klart adskilt for vores tanker, da vi ellers vil misforstå både Otto-Bibelen og de gotiske fortællinger. Der er endnu en årsag til, at det kan være vildledende, at det stille sig til frisk med udtryk som numinøs eller selv dæmonisk, når man vil forstå grusomheden og rædslen i den gotiske fortælling. For hverken Goethe eller Otto har de svagest modstand nogen udsigt til succes. De er troldbundne, de er både psykologisk og fysisk slaver, Guds eller det dæmoniske væsens trælle. Men det er ikke tilfældet i den gotiske fortælling. Offeret er fascineret og svagt, men man ser aldrig, at en veludviklet personlighed, som udsættes for det guddommelige eller dæmoniske, bryder sammen eller overgiver sig med den absolute overbevisnings totale overgivelse eller den hypnotiserede fugls totale overgivelse. I den klassiske gotiske fortælling er offerets modstand så stærk, at det onde altid bliver taberen. Og hvis man vil tage den sidste bemærkning der, og overføre den sådan på et indre psykologisk plan, så må man altså sige, at det, der kendetegner et sundt sind, det er ikke, at det er fri for mørke og dæmoniske kræfter, men at det forstår at overvinde dem. Og det vil sige, at man kan godt opleve sammenbrud og sygdomme, men der er altså også noget, der kæmper for at blive raskt. Nu nævner han jo lige Goethe her. Og Goethe skriver et sted, at det er det gode menneskes lod, at atter og atter går fejl og hele tiden finde på rette vej igen. Så vejen går altså ikke uden fejltrin og fald, men i bedste fald går den fremad. Da så Hallie går videre fra fiktionens verden, romanerne over til virkelighedens verden, de autentiske begivenheder, så skriver han så,
Scenen er koncentrationslejren i Auschwitz, juli 1942. Lejrens fanger står opstillet bag deres nazistiske fangevogtere og venter på, at Heinrich Himmler skal ankomme på inspektionsbesøg. I den 10. række uden for vores blok fandt bloküversten Jankel Meisel uden det reglementerede antal knapper i sin kappe. Det tog nogle sekunder før forbrydelsens fulde omfang trængte ind. Så fældede han ham med et slag. Jeg så bloküversten sammen med sine to medhjælpere hive Jankel ind i barakken. Da de først var ude af syne, opførte de sig, som MMM gør det, når de er blevet gjort til skamme og forrådt. De slog og sparkede livet ud af ham. De prylede ham hurtigt og desperat, prøvede at udslette ham, at eliminere ham fra scenen og fra deres tanker. Og Jankel, der havde glemt at sy sine knapper på, besad end ikke den fornødne takt til at dø hurtigt og i stilhed. Han skreg. Det var et stærkt klagende skrig, der skar i den varme, stille luft. Så forandredes det pludselig til det jamrende, tynde hyl, som fra forladte sækkepiber, men det svandt ikke bort så hurtigt. Det blev ved og ved og ved. Oversvømmede tavshedens vakuum, snappede af efter de stramt tøjlede tanker og fik dem til at vride sig i panik. Hævede sig over den hæslige lyd af de planløse slag. I det øjeblik tror jeg, at vi alle havde Jankel Meisel. Den lille gamle jøde, der nær havde ødelagt det hele. Som skabte vanskeligheder for os andre med sin langvarige, ensomme, formålsløse protest. Nogle få sider senere i I Cannot Forgive bliver Jankel Meisels med medfarfanger syn på hans forbrydelser og straf opsummeret i en sammenligning. Det Jankel gjorde var at kaste sit lille personlige sandkorn i det velsmurte maskineri. Vi har set grusomhed klart beskrevet i kunstværker. Platons syn på retfærdighed fremgår tydeligt af hans ideelle republik. Og det billede, der først og fremmest har dannet sig af vores undersøgelser, forestiller et slot, et fort indenfor, ved hvis mure offer kan isoleres fra al hjælp eller flugt, så de kan knuses af borgens retmæssige herre. En koncentrationslejr gjorde det i det tredje rige uden for en sådan borg. Men vi skal i denne undersøgelse fortsætte med at behandle amerikansk grusomhed. Og vi vil se, at denne grusomhed klarere tegnet i bredere perspektiver, end vi hidtil har anvendt. Billeder, der indbefatter maskinerier og de sandkorn, som mennesker lader falde deri. Så lidt senere, hedder det, som vi ofte har bemærket, at grusomhed ikke kun et spørgsmål om at forvolde smerte. Det er lemlæstelsen af et liv. Hvad enten dette liv, så føler nogen dramatisk fysisk smerte i forbindelse med lemlæstelsen eller ej. Dramatisk smerte er episodisk og er afgjort altid forbundet med voldsomme grusomheder, både af personlig og institutionel art. Som i Nero's and Gil følte en sådan smerte, mens han skar halsen over på hende. Det ser ud, som Hogarth gerne vil have til at tro, at Tom Nero selv følte smerte under sin institutionelt usomme henrettelse. Men der er tidspunkter, hvor den tilslørede institutionelle grusomhed ikke kommer til udtryk i dramatiske øjeblikke af fysiske smerte. Dens ofre føler måske et vagt ubestemmeligt ubehag, eller de er måske blevet overbeviste af den institutionelle rationalisering, eller det kan forekomme, at de er blevet vendet til behandlingen, eller måske lærer at se bort fra den og vende deres opmærksomhed mod andre ting. Men uanset hvilken af disse faktorer, der måtte være på spil, vil den institutionelle mekanisme kværne dem langsomt og ganske fint. Jankel Meisels medfanger var således vendet til at være ofre for en udramatisk grusomhed.
Og de viste det ved at hade Jankel Meisel, mens han blev prylet til døde inde i barakken. De viste det ved at tro, at den lille gamle jøde ødelagde alting, skabte vanskeligheder for os alle sammen. Selvfølgelig forekom der også episoder af åbenbar grusomhed. Selvfølgelig var de spærret inde, men alting gik glat. Og så havde de deres drømme om friheden. Og så kastede denne mand sit lille personlige sandkorn i maskineriet. Den forbrydelse, der rystede dem, var den manglende effektivitet. Det forbryderiske i at stikke en kæp i maskineriets velsmurte gang, som var i færd med at destruere dem alle. Det, de først og fremmest ønskede, i det mindste under denne episode, var at blive inspiceret og godkendt af den mand, hvis opgave det var at udrydde dem alle, og som allerede havde udryddet en god del af deres medfanger. Den kendsgerning, at noget sådan kan finde sted i hovederne på en række ofre for skjult institutionel grusomhed, gør denne form for grusomhed til den mest raffinerede form for grusomhed, man kan udforske, hvis man studerer grusomheden set fra offerets synspunkt. Hvis offeret ikke føler nogen voldsom fysisk smerte, mens maskinen knuser ham, hvis hans egen destruktion er noget, som han ønsker, skal foregå glat, effektivt, mens han, fascineret for at benytte vores ord fra kapitlet om den gotiske fortælling, af maskineriets velsmurte kraft, mens han er fascineret af maskinens velsmurte kraft, kunne det se ud, som om der ikke er meget håb for ham. Så lidt længere fremme, der skriver han, i Jerry Kosinskis The Painted Bird forekommer der en mand ved navn Ligt, som holder fugle. Da hans dumme elskerinde Ludmilla ikke viser sig et stykke tid, bliver han overfaldet af tavs raseri og giver sig til at stirre på fuglene i deres buer, hvorefter han vælger den stærkeste og binder den til sit håndled. Han blander så maling i forskellige stærke farver, som han blandede af de mest forskellige bestanddele. Da han finder den rette farve, maler han fuglens vinger, hoved og bryst i regnbuens farver, indtil den er mere strålende og spraglet end en buket vilde blomster. Han tager nu den malede fugl med ud i en tæt skov og holder den fast, indtil den har tiltrukket sig andre fugle af samme art. Da tilstrækkeligt mange fugle flyver rundt i nærheden, slipper han fangen løs. Først stiger den til værs, lykkelig og fri, og så søger den sammen med sin flok. Først bliver fuglene forvirrede, da den malede fugl forsøger at blande sig med dem og prøver at overbevise dem om, at den er en af dem, selvom den er malet i nye mærkelige farver. Men en efter en skiller de andre fugle sig ud fra flokken og angriber ham. Og til slut falder den til jorden, hvor Lig undersøger virkningen af deres næb, mens blodet siver ud gennem dens farvestrålende fjer. Gennem århundreder har mennesket haft for vane at male medlemmer af deres egen art med abstraktioner, blandet af de mest forskellige bestanddele. En af disse var Sambo, som kun ønskede at tjene, som behøvede beskyttelse og som kunne synge som en fugl. Det var for hans egen skyld, at man holdt ham i slaveri. Og hvis han forsøgte at vende tilbage til sin art, ja, så var det kun for at forhindre ham i at blive næsvis. For at vise ham hans plads, at man benyttede pisken, hundene, lønsningsforsamlingerne, den hvide mands slavelov og senere Jim Crow-lovgivningen og klausulerne på beboelsesejendommen. Når alt kom til alt, var Sambo jo i virkeligheden en mand, hvis krop og samvittighed ikke kunne bære friheden. Til trods for alt, hvad der kunne antyde det modsatte, var han i virkeligheden altid afhængig, var i virkeligheden et lykkeligt barn. Mal fuglen med dine egne skrigende farver, og samfundet omkring dig vil gøre resten. Sig, at han tilhører en mindreværdig race, kald ham barnlig, og ligegyldigt hvad han gør for at vise sine rigtige farver, vil det være forgæves.